For mig der var det en ret lang proces, hvis man kan sige det sådan. Jeg har altid været den der sportspige, der spiller fodbold mindst 5 gange om ugen, og den pige, der tænkte utrolig meget på, hvad der var sundt for mig, og hvad der ikke var sundt for mig. Men så kom der ligesom bare den her periode, hvor at alle mine venner og alle dem i min omgangskreds, de begyndte for eksempel det der med at feste i weekenderne og drikke i weekenderne og sådan noget der. Så det begyndte jeg på. Nu der er jeg meget mere spontan, end jeg har været før. Jeg er meget mere klar på at prøve nye ting af, og jeg er ikke specielt bange for sådan at overskride mine grænser. For et halvt år siden, eller måske lidt mere, der tænkte jeg over alt, og jeg tænkte på enhver handling, som jeg foretog. Når man går fra at være barn til sådan en teenager, så kommer man igennem ret mange ting, og jeg tager meget fat i det her med fester og alkohol og rygning, fordi at det er ligesom nogle af de ting, som der har gjort, at jeg måske er blevet til en lidt anden person. Fordi at det der med hele tiden at prøve nye ting af, der har jeg ligesom været, og jeg har prøvet nye ting af, og selvom det måske ikke altid har været det mest fornuftige. Og jeg synes personligt, at jeg gjorde det alt for tidligt. Jeg synes, at man skal vente med at gøre det, indtil man ligesom er klar til det, og bare sådan, tage tingene, som de kommer, i stedet for ligesom bare hurtigt at gøre det, fordi at jeg har haft nogle rigtig dårlige oplevelser med ligesom at prøve ting for hurtigt. Men det positive kan nok også være, at jeg har fået så mange erfaringer, så jeg ligesom ved, hvad jeg er villig til at gøre, og hvad jeg ikke er villig til at gøre. Jeg tror, altså, størstedelen af grunden til, at jeg ændrede mig, det var på grund af mine venner, på grund af internettet for eksempel, der viser alt muligt om fredagen for eksempel, eller i weekenden, der kommer der alle mulige billeder frem med sådan alkohol, og nogle gange så står der sådan, tag din alkoholmarker eller sådan noget. Altså, og det var det folk, de havde det rigtig sjovt med i starten, hvor jeg bare overhovedet ikke var en del af det. Jeg følte ikke, at jeg kunne relatere til noget som helst af det, de havde det sjovt over. Så altså, på den måde, der har jeg jo også ændret mig, men det var jo mest på grund af mine venner og på det miljø, jeg gik i. Jeg fik nye venner, som havde andre meninger, end jeg havde, og det påvirkede mig også rigtig meget. Det havde stor indflydelse, og det har stadig stor indflydelse på den person, som jeg er. På nogle punkter, der synes jeg, jeg er blevet meget mere moden og mere selvstændig. For eksempel nu, hvor vi skal snart i gymnasiet, og altså lige nu, der betyder det sociale liv alt for os. Så det vil så sige, at jeg bruger næsten al min fritid sammen med mine venner. Jeg bruger ikke specielt meget af min tid herhjemme, hvilket også gør, at jeg føler, at jeg kan klare mig selv, og jeg kan tage meget mere ansvar for mig selv, end jeg kunne, hvis ikke jeg var så social. Jeg tager ud i byen, jeg tager alle mulige steder hen sammen med mine venner, hvilket også gør, at jeg bliver nødt til ligesom at tænke og overveje de ting, jeg gør. Fordi jeg ligesom ikke har mine forældre eller nogen som helst til ligesom at stå bag mig og sige, det der må du gerne, det må du ikke. Så på den måde, der er jeg blevet meget mere selvstændig og mere moden. Mine venner har utrolig meget indflydelse i, hvem jeg er nu. Jeg vil ikke sige, at min familie har det, fordi at min familie tager mig ligesom som jeg er. Jeg kan være 100% mig selv med dem. Det kan jeg også nogle gange med mine venner, men der er også nogle gange, hvor at man ligesom bare bliver til en anden person, fordi man tænker, okay, de kan måske bedre lide den her person. Det er måske forskelligt fra sådan vennegruppe til vennegruppe, men sådan har jeg i hvert fald følt det. Og min familie har jo også selvfølgelig sagt til mig, hvad der er godt at gøre, og hvad der ikke er godt at gøre, og sådan der ting, og det har jeg jo også i baghovedet, så på den måde har det også en lille smule indflydelse. Men overordnet set, der vil jeg sige, at det er mine venner, og det er miljøet, der har påvirket mig allermest, og har haft allermest indflydelse i, hvem jeg er nu. Jeg har ændret rigtig meget på mig selv, og det med venner og det med vennegrupper har haft kæmpe betydning for det. Fordi jeg har altid haft den der følelse af, okay, hvis jeg måske ikke ændrer det her ved mig, så kan de ikke lide mig mere, eller så bliver jeg ikke accepteret. Så på den måde, der har jeg ændret mig ret meget. Men det er jo heller ikke, fordi jeg er blevet en helt anden person. Jeg har bare ændret nogle af mine meninger, jeg har ændret nogle af mine holdninger. Jeg kan godt relatere til de meninger og holdninger, jeg havde før. Men lige nu, som det er, så står jeg faktisk fast i det, som jeg tænker, og i det, som jeg mener. Så på den måde, der fortryder jeg ikke, at jeg har ændret mig.